Godmorgen. I dag er det mig, der lige har vågnet kl. 12. Lasse, han vil lave alt muligt hele tiden. Det er også fair nok, men jeg skal lige... Jeg tror, jeg skulle spille golf med min far. Jeg ved fandme ikke, hvad jeg skal, men jeg skulle et eller andet endnu. Så vi ses senere i dag. Så er nu en fucking vlog. Fandme ramme golf. Så skal Lasse og jeg være sammen senere, vi ved ikke, hvad fanden vi skal lave. Det bliver skide godt. Status er, at vi er på vej ned på havnen nu. Jeg har lige taget en Jolly Time med. Hvor satan, vi skal ned og bade for dævlen der. Ja, så nu går vi. Og vi skal ned og skubbe folk i vandet. Ja. Random mennesker. Fuck, kan vi låse op? Vi er professionelle, bliver du aldrig. Lasses nøgenhed kunne ikke stoppe der. Nu er han fucking nøgen igen. Vi er på vej ned til havnen. Vi skal ned og fucking bade i havnen. Vi er skideklar, det er fucking godt der. Altså. Ja, nu bliver vi copyright-striket på alle vores penge, som vi ikke tjener overhovedet. Så er vi lige blevet genkendt. Svær, fordi at vi er så kendte på YouTube. Status er, vi er i gang med at... Vi er ned på vej ned, og så skal vi bade. Ja, det er planen. Det er planen. Vi har lige været i havnen, og vi har lige fundet ud af, at vi ikke har noget håndklæde med. Ej, Fuck, du er hvid på kamera. vi kan også bare kaste den i. Kano. Sig hej til YouTube. Lasse Kano. Status er, at han skal skubbe sin nu. Vil du med selv, hva'? Nej, jeg har min telefon. Jeg er Helle. Kom. Han er umulig at skubbe i. Han vejer lige så meget som Åby. Du vejer lige så meget som din ekspert. Fucking idiot, altså. Vi er uenige om, hvilken vej vi skal gå. Så vi slår sten. Så vi slår sten, saks, papir om det igen. Kom. Ja, nu skal jeg nu det. Skal jeg filme jer? Ja, det var vi har. Jeg filmer jer. Ja, gør snart. Ja. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Nej. Vi går den der vej. Okay. Yes, så vil jeg oversætte Yep, dig. vi oversætter den der. Status er så, at Jonathan har stjålet nogle solbriller. Ja. Rema gav mig dem. Ja. Kom, Lasse. Du er nødt til at prøve. Jo. Nej. Jo. Ja, du er nødt til at lige give det et forsøg. Jeg har givet op. Så er det bare mig herovre. Nøglen er god. Det kan vi godt se. Nu for det, du føler. Hvad siger vi til den, Lasse? Hvordan smager den? Lasse, hvad er opdaget? Hvor langt er du? Vi er i gang med at spise en burger. Helt normal størrelse. Det er bare hverdag i det her. Så vi har basically spist en hel ko snart. Eller ikke snart, når vi er færdige med det der. Jeg er overhovedet ikke med. Hvorfor står han ligesom en gangster? Jeg kunne spise det hele. Du skal kigge kameraet ikke på vej. Er der nogen, der står og danser nu? Lasse, prøv at se. Hvor langt er vi nået? Hvor mange bøffer / andre ting mangler vi? Vi mangler ikke så meget. Ja, du skal godt lige huske på din tallerken. Hvor meget mangler vi? Der er endnu en bøf derovre. Fuck. Lasse. Vi rocker lige. Tak fordi I så med på den her fucking video. Det var en lidt kort video. Men der kommer mere fucking content i morgen. Det gør der sikkert. Der skal nok ske et eller andet også. Men vi er trætte, vi skal hjem og sove. Lasse han er tørstig og har tænkt sig at bruge 30 kroner på vand. Så husk like, subscribe, skriv lige lidt i kommentarerne. Vi ses i morgen.